Sammen, og velkommen til Olifæs. Okay, begynd! I dag skal vi lave hamburger og her viser vi hvad vi bruger i vores burger. Barbecue sauce, burger sauce, salad, ost og bit grøntsager. Når man skærer en rødløg, er det godt at have svømningsbriller på. The country lucky, New Jersey gives us blue. And you come from Rhode Island, and little old Rhode Island is famous for you. Cotton Dejligt. comes from Louisiana, gophers from Montana, and spuds from Idaho. They plow land in the cowland of Missouri. Vi bruger en stor stegepande, fordi vi har meget bacon at stege. Her kan det også være godt at bruge beskyttelsesbriller. Pencils come from Pennsylvania, vests from West Virginia, and tents from Tennessee. Så sætter vi lidt krydderier på kødet. Man skal huske at vende kødet om. Så putter vi osten på. Vi ville have vores brød lidt sprødt, så vi puttede det på panden. Vi lavede også pomfritter. Vi købte dem klar, så det eneste vi gjorde var varme dem i ovnen. Nu er det hele klar, og så er det tid til at putte det, vi har lyst til på vores burger. Dette er en rigtig god burger. The wheat fields of the sweet fields of Nebraska, and Kansas gets bonanzas from the grain.